Langt ude i havet er vandet så blåt som bladene på den dejligste kornblomst, og så klart som det reneste glas. Men der er meget dybt, dybere end noget ankertorv nord. Mange kirketårne måtte stilles oven på hverandre for at række fra bunden op over vandet. Dernede bor havfolkene, og på det allerdybeste sted ligger havkongens slot. Murene er koraller, men taget er muslingskaller, der åbner og lukker sig efter som vandet går. Det ser dejligt ud. Havkongen dernede havde i mange år været enkemand, men hans gamle mor holdt hus for ham. Hun var en klog kone, men stolt af sin adel. Derfor gik hun med 12 østers på halen. De andre fornemme måtte kun bære 6. Ellers fortjente hun megen ros, især fordi hun holdt så meget af de små havprinsesser, hendes sønnedøtre. De var 6 dejlige børn, men den yngste var den smukkeste af dem alle sammen. Hendes hud var så klar og skær som et rosenblad. Hendes øjne så blå som den dybeste sø. Men ligesom alle de andre havde hun ingen fødder. Kroppen endte i en fiskehale. Hele den lange dag kunne de lege nede i slottet, i de store sale, hvor levende blomster voksede ud af væggene. De store ravvinduer blev lukket op, og så svømmede fiskene ind til dem, ligesom hos os svalerne flyver ind, når vi lukker op. Og fiskene svømmede lige hen til de små prinsesser, spiste af deres hånd og lod sig klappe. Uden for slottet var en stor have med ildrøde og mørkeblå træer. Frugterne strålede som guld, og blomsterne som en brændende ild, i det de altid bevægede stilk og blade. Hver af de små prinsesser havde sin lille plet i haven, hvor hun kunne grave og plante, som hun selv ville. En gav sin blomsterplet skikkelse af en valfisk, en anden syntes bedre om, at hendes lignede en lille havfrue, men den yngste gjorde sin ganske rund, ligesom solen, og havde kun blomster, der skinnede røde som den. Jo, hun var et underligt barn, stille og eftertænksom. Og når de andre søstre pyntede op med de forunderligste ting, de havde fået fra strandede skibe, ville hun kun, foruden de rosenrøde blomster, som lignede solen der højt oppe, have en smuk marmorstøtte. En dejlig dreng var det hugget ud af den hvide, klare sten, og ved stranden kom ned på havbunden. Ingen glæde var hende større end at høre om menneskeverden der ovenfor. Den gamle bedstemor måtte fortælle alt det, hun vidste om skiber, byer, mennesker og dyr. Især syntes det hende forunderligt dejligt, at oppe på jorden duftede blomsterne. Det gjorde de ikke på havets bund, og at skovene var grønne, og at de fisk, som sås mellem grenene, kunne synge så højt og dejligt, så det var en lyst. Det var de små fugle, som bedstemoren kaldte fisk, for ellers kunne de jo ikke forstå hende, da de aldrig havde set en fugl. Når I fylder 15 år, sagde bedstemoren, så skal I få lov til at dykke op af havet, sidde i måneskin på klipperne og se de store skibe, som sejler forbi. Skove og byer skal I se. Ingen var så længselsfuld som den yngste. Netop hun, som havde længst tid at vente. Mange nat stod hun ved det åbne vindue og så op igennem det mørke blå vand, hvor fiskene slog med deres finner og hale. Måne og stjerner kunne hun se. Rigt nok skinnede de ganske blege, men gennem vandet så de meget større ud end for vore øjne. Nu var der den ældste prinsesse 15 år og tog at stige op over havfladen. Da hun kom tilbage, havde hun 100 ting at fortælle, men det dejligste, sagde hun, var at ligge i måneskin på en sandbank i den rolige sø og se tæt ved kysten den store stad, hvor lysene blinkede ligesom 100 stjerner, høre musikken og den larm og støj af vogne og mennesker, se de mange kirketårne og spir og høre, hvor klokkerne ringede. Åh, hvor hørte ikke den yngste søster efter. Og når hun siden om aftenen stod i det åbne vindue og så op igennem det mørkeblå vand, tænkte hun på den store stad med al dens larm og støj. Og der syntes hun, at hun kunne høre kirkeklokkerne ringe ned til sig. Året efter fik den anden søster lov til at stige op igennem vandet og svømme, hvorhen hun ville. Hun dykkede op,
netop i det solen gik ned. Og det syn fandt hun var det dejligste. Hele himlen havde set ud som guld, sagde hun. Og skyerne, ja, deres dejlighed kunne hun ikke nok beskrive. Næste gang kom den tredje søster derop. Hun var den dristigste af dem alle, og derfor svømmede hun op af en bred flod, der løb ud i havet. Dejlige grønne høje med vinranker så hun. Slotte og gårde tittede frem mellem prægtige skove. Hun hørte, hvor alle fuglene sang, og solen skinnede så varmt, at hun tit måtte dykke under vandet for at køle sit brændende ansigt. Den fjerde søster var ikke så dristig. Nej. Hun blev midt ude på det vilde hav og fortalte, at der just var det dejligste. Man så mange mile bort rundt omkring sig, og himlen ovenover stod ligesom en stor glasklokke. Skibe havde hun set, men langt borte. De så ud som strandmåger. De morsomme delfiner havde slået kolbøtter, og de store valfisk havde sprøjtet vand op af deres næsebor, så det havde set ud som hundrede vandspring rundt om. Nu kom turen til den femte søster. Hendes fødselsdag var netop om vinteren, og derfor så hun, hvad de andre ikke havde set første gang. Søen tog sig ganske grøn ud, og rundt om svømmede der store isbjerge. Hun havde sat sig på et af de største og lod blæsten flyve med sit lange hår. Den første gang en af søstrene kom op over vandet, var en hver altid henrykt over det ny og smukke, hun så. Men da de nu som voksne piger havde lov til at stige derop, når de ville, blev det dem ligegyldigt. De længtes efter hjemmet. Og efter en måneds forløb sagde de, at nede hos dem var der dog allersmukkest, og der var man så rart hjemme. Mange aftenstund tog de fem søstre hverandre i armene og steg i række op over vandet. Dejlige stemmer havde de, smukkere end noget menneske. Og når det da trak op til en storm, så de kunne tro, at skibet måtte forlise, svømmede de foran skibene og sang så dejligt om, hvor smukt der var på havets bund, og bad søfolkene ikke være bange for at komme derned. Men disse kunne jo ikke forstå ordene. De troede, det var stormen, og de fik heller ikke dejligheden dernede at se, til når et skib sank, druknede menneskene og kom kun som døde til havkongens slot. Når søstrene således om aften arm i arm steg op gennem havet, der stod den lille søster ganske alene tilbage og så efter dem. Og det var som om hun skulle græde. Men havfruen har ingen tårer, og så lider hun meget mere. Endelig var hun da de 15 år. Se, nu har vi dig fra hånden, sagde hendes bedstemor, den gamle enkedronning. Kom nu her, lad mig pynte dig ligesom dine andre søstre. Og hun satte hende en krans af hvide liljer i håret og lod 8 store østers klemme sig fast ved prinsessens hale for at vise hendes høje stand. Det gør ondt, sagde den lille havfrue. Ja, man må lide noget for stassen, sagde den gamle. Hun ville så gerne have rystet hele denne pragt af sig og lagt den tunge krans. Hendes røde blomster i haven klædte hende meget bedre. Men hun tog nu ikke gøre det om. Farvel, sagde hun, og steg så let og klar som en boble op gennem vandet. Solen var lige gået ned, i det hun løftede sit hoved op over havet. Men alle skyerne skinnede nu som roser og guld, og midt i den blegrøde luft strålede aftenstjernen så klart og dejligt. Luften var mild og frisk, og havet blikstille. Der lå et stort skib med 3 master. Et eneste sejl var kun oppe til ikke en vind rørte sig, og rundt om i tovværket og på stængerne sad matroser. Der var musik og sang, og alt som aften blev mørk og tændtes 100 brogede lygter. Den lille havfrue svømmede lige hen til kahytsvinduet, og hver gang vandet løftede hende i vejret, så kunne hun se ind af de spejlklare ruder, hvor så mange pyntede mennesker stod. Men den smukkeste var dog den unge prins med de store sorte øjne.
Han var vist ikke meget over 16 år. Det var hans fødselsdag, og derfor skete alt denne stads. Matroserne dansede på dækket, og da den unge prins trådte derud, steg over 100 raketter op i luften. De lyste som den klare dag, så den lille havfrue blev ganske forskrækket og dukkede ned under vandet. Men hun stak snart hovedet op igen, og ja, der var det ligesom alle himlens stjerner faldt ned til hende. Åh, hvor dog den unge prins var smuk. Og han trykkede folk i hånden, lå og smilte, mens musikken klang i den dejlige nat. De brogede lygter blev slukket. Raketterne steg ikke mere i vejret, der lød heller ingen flere kanonskud. Men dybt nede i havet summede og brummede det. Hun sad imens på vandet og gyngede op og ned, så hun kunne se ind i kahytten. Men skibet tog stærkere fart. Det ene sejl bredte sig ud efter det andet. Nu gik bølgerne stærkere. Store skyer trak op. Det lynede langt borte. Det ville blive et skrækkeligt vejr. Derfor tog matroserne sejlene ind. Det store skib gyngede i flyvende fart på den vilde sø. Det synes den lille havfrue just var en morsom fart. Men det synes søfolkene ikke. Skibet knagede og bragede. De store planker bunede ved de stærke stød, søen gjorde ind imod skibet. Masten knak midt over, ligesom den var et rør, og skibet slingrede op på siden, mens vandet trængte ind i rummet. Nu så den lille havfrue, at de var i fare. Hun måtte selv tage sig i jagt for bjælker og stumper og skibet, der drej på vandet. En hver tumlede sig det bedste, han kunne. Den unge prins søgte hun efter, og hun så ham, da skibet skilte sig ad. Hun så ham synke ned i den dybe sø. Lige straks blev hun ganske fornøjet, for nu kom han jo ned til hende. Men så huskede hun, at menneskene ikke kunne leve i vandet, og at han ikke uden som død kunne komme ned til hendes fars slot. Nej, dø, det måtte han ikke. Derfor svømmede hun hen mellem bjælker og planker, der drev på søen. Glemte rent, at de kunne have knust hende. Hun dykkede dybt under vandet og steg igen højt op imellem bølgerne og kom så til sidst hen til den unge prins, som næsten ikke kunne svømme længere i den stormende sø. Hans arme og ben begyndte at blive matte. De smukke øjne lukkede sig. Han havde måttet dø. Var ikke den lille havfrue kommet til. Hun holdt hans hoved op over vandet og lod så bølgerne drive hende med ham, hvorhen de ville. I morgenstunden var det onde vejr forbi. Af skibet var ikke en spån at se. Solen steg så rød og skinnende op af vandet. Det var ligesom prinsens kinder fik liv derved, men øjnene blev lukkede. Havfruen kyssede hans høje, smukke pande og strøg hans våde hår tilbage. Han lignede marmorstøtten nede i hendes lille have. Hun kyssede ham igen og ønskede, at han dog måtte leve. Nu så hun foran sig det faste land. Høje blå bjerge på vist top den hvide sne skinnede, og foran lå en kirke eller et kloster, ja, det vidste hun ikke ret, men en bygning var det. Søen gjorde her en lille bugt. Derhen svømmede hun mod den smukke prins, lagde ham i sandet, men sørgede især for, at hovedet lå højt i det varme solskin. Nu ringede klokkerne i den store hvide bygning, og der kom mange unge piger gennem haven. Åh, der svømmede den lille havfrue længere ud bag nogle høje sten, som ragede op af vandet, lagde søskum på sit hår og sit bryst, så ingen kunne se hendes lille ansigt. Og der passede hun på, hvem der kom hen til den stakkels prins. Det varede ikke længe, før en ung pige kom derhen. Hun syntes at blive ganske forskrækket, men kun et øjeblik, så hentede hun flere mennesker. Og havfruen så, at prinsen fik liv, og at han smilte til dem alle rundt omkring. Men ud til hende smilte han ikke. Han vidste jo heller ikke, at hun havde reddet ham. Hun følte sig så bedrøvet, at da han blev ført ind i den store bygning, dykkede hun sorgfuld ned i vandet og søgte hjem til sin fars slot. Altid havde hun været stille og tankefuld, men nu blev hun det meget mere.
Søstrene spurgte, hvad hun havde set den første gang deroppe, men hun fortalte ikke noget. Mange aften og morgen steg hun op der, hvor hun havde forladt prinsen. Men hun så ham ikke, og derfor vendte hun altid endnu mere bedrøvet hjem. Til sidst kunne hun ikke længere holde det ud, men sagde det til en af sine søstre, og så fik straks alle de andre det at vide, men heller ingen flere end de og et par andre havfruer, som ikke sagde det uden til deres nærmeste veninder. En af dem vidste besked om, hvem prinsen var. Hun havde også set stasen på skibet og vidste, hvorfra han var og hvor hans kongerige lå. Åh, nu vidste hun, hvor han boede, og der kom hun mange aften og nat på vandet. Hun så ham sejle med musik i sin prægtige båd, hvor flagene vejede. Hun tittede frem mellem de grønne siv og tog vinden i hendes lange sølvhvide slør, og når hun så det, tænkte de, at det var en svane, der løftede vingerne. Hun hørte mange nat, når fiskerne lå med blus på søen, og de fortalte så meget godt om den unge prins. Og det glædede hende, at hun havde frelst hans liv, da en halv død drev om på bølgerne. Og hun tænkte på, hvor fast hans hoved havde hvilet på hendes bryst, og hvor inderligt hun der kyssede ham. Han vidste slet intet derom, kunne ikke engang drømme om hende. Mere og mere kom hun til at holde af menneskene, og mere ønskede hun, at hun kunne stige op imellem dem. Deres verden syntes hun var langt større end hendes. Der var så meget, hun gad vide, men søstrene vidste ikke at give svar på alt. Derfor spurgte hun den gamle bedstemor, og hun kendte godt til den højere verden, som hun meget rigtig kaldte landene oven for havet. Når menneskene ikke drukner, spurgte den lille havfrue, kan de da leve altid? Dør de ikke som vi hernede på havet? Jo, sagde den gamle, de må også dø, og deres levetid er den også kortere end vor. Vi kan blive 300 år. Men når vi så hører op at være til her, bliver vi kun skum på vandet. Har ikke engang en grav hernede mellem vore kære. Vi har ingen udødelig sjæl. Vi får aldrig liv mere. Vi er ligesom det grønne siv, hvad det engang skåret over, kan det ikke grønnes igen. Menneskene derimod har en sjæl, som lever altid. Lever efter at legemet er blevet jord. Den stiger op igennem den klare luft, op til de skinnende stjerner. Hvorfor fik vi ingen udødelig sjæl, sagde den lille havfrue bedrøvet. Jeg ville give alle mine 100 år, jeg har at leve i, for blot én dag at være et menneske og siden få del i den himmelske verden. Nå, det må du ikke gå og tænke på, sagde den gamle. Vi har det meget lykkeligere og bedre end menneskene deroppe. Jeg skal altså dø og flyde som skum på søen. Ikke høre bølgernes musik. Ikke se de dejlige blomster og den røde sol. Jamen, kan jeg da slet intet gøre for at vinde en evig sjæl? Nej, sagde den gamle. Kun hvis et menneske fik dig så kær, at du var ham mere end far og mor. Når han med hele sin tanke og kærlighed hang ved dig og lod præsten lægge sin højre hånd i din med løftet om troskab her og i al evighed, der flød hans sjæl over i dit legeme, og du fik også del i menneskenes lykke. Han gav dig sjæl og beholdt dog sin egen. Men det kan aldrig ske. Lad os være fornøjede. Hop og springe vil vi i de 300 år, vi har at leve i. Det er som en god tid nok. Siden kan man desto fornøjeligere hvile sig ud i sin grav. I aften skal vi have hofbal. Det var også en pragt, som man aldrig ser den på jorden. Vægge og loft i den store dansesal var tykt, men klart glas. Flere hundrede kolossale muslingskaller, rosenrøde og græsgrønne, stod i rækker på hver side med en blå brændende ild, som oplyste den hele sal og skinnede ud gennem væggen, så søen der udenfor var ganske oplyst. Midt igennem salen flød en bred, rindende strøm, og på den dansede havmænd og havfruer til deres dejlige sang.
Så smukke stemmer har ikke menneskene på jorden. Den lille havfrue sang skønnest af dem alle, og de klappede i hænderne for hende. Og et øjeblik følte hun glæde i sit hjerte, til hun vidste, at hun havde den skønneste stemme af alle på jorden og i havet. Men snart kom hun dog igen til at tænke på verden over sig. Hun kunne ikke glemme den smukke prins og sin sorg over ikke at eje en udødelig sjæl. Der hørte hun et valthorn klinge ned igennem vandet, og hun tænkte, nu sejler han vist deroppe. Ham, som jeg holder mere af end far og mor. Ham, som min tanke hænger ved, og i vis hånd jeg vil lægge mit livs lykke. Alt vil jeg våge for at vinde ham og en udødelig sjæl. Ja, mens mine søstre danser derinde i min fars slot, vil jeg gå til havheksen, hende jeg altid har været så angst for. Men hun kan måske råde og hjælpe. Nu gik den lille havfrue ud af sin have, hen imod de brusende malstrømme, bag hvilke heksen boede. Den vej havde hun aldrig før gået. Her voksede ingen blomster, intet søgræs. Kun den nøgne grå sandbund strakte sig hen imod malstrømmene, der som brusende møllehjul virvlede rundt og rev alt, hvad de fik fat på, med sig ned i dybet. Midt imellem disse knusende virvler måtte hun gå for at komme hen på havheksens distrikt. Og her var et langt stykke, ikke anden vej end over varm, boblende døn. Det kaldte heksen sin tørvemose. Bagved lå hendes hus midt i en sælsom skov. Alle træer og buske var polypper, halv dyr, halv plante. De så ud som hundredhovede slanger, der voksede ud af jorden. Og alle grene var lange, slimede arme med fingre som smidige orme. Og led for led bevægede de sig fra roden til den yderste spids. Alt, hvad de i havet kunne gribe, snod de sig fast om og gav aldrig mere slip på. Den lille havfrue blev ganske forskrækket stående der udenfor. Hendes hjerte bankede af angst. Nær havde hun vendt om, men så tænkte hun på prinsen og på menneskets sjæl, og der fik hun mod. Sit lange, flagrende hår bandt hun fast om hovedet, for at polyperne ikke skulle gribe hende deri. Begge hænder lagde hun sammen over sit bryst, og fløj så afsted, som fisken kan flyve gennem vandet, ind imellem de hæslige polyper, der strakte deres smidige arme og fingre ud efter hende. Nu kom hun til en stor, slimet plads i skoven, hvor store, fede vandsnåge boldrede sig og viste deres stykke hvidgule bu. Midt på pladsen var rejst et hus af strandede menneskers ben. Og der sad havheksen og lod en skrubtusse spise af sin mund, ligesom menneskene lader en lille kanariefugl spise sukker. De hæslige, fede vandsnåge kaldte hun sine små kyllinger og lod dem vælte sig på hendes store, svampede bryst. Jeg ved nok, hvad du vil, sagde havheksen. Det er dumt gjort af dig. Alligevel skal du få din vilje, for den vil bringe dig i ulykke, min dejlige prinsesse. Du vil gerne af med din fiskehale, og i stedet for den have to stumper at gå på, ligesom menneskene. For den unge prins kan blive forlibt i dig, og du kan få en udødelig sjæl. I det samme lå heksen så højt og fælt, at skrubtusen og snogen faldt ned på jorden og lå og væltede sig der. Ja. Jeg skal lave dig en drik. Med den skal du før sol står op, svømme til landet, hvor prinsen bor. Sætte dig på bredden der og drikke den. Der skilles din hale ad og snærper ind til, hvad menneskene kalder nydelige ben. Men det gør ondt. Det er som det skarpe svær gik igennem dig. Alle, som ser dig, vil sige, at du er det dejligste menneskebarn, de har set. Du beholder din svævende gang. Ingen danserinde kan svæve som du, men hvert skridt, du gør, er som du trådte på en skarp kniv, så dit blod måtte flyde.
Vil du lide alt dette, så skal jeg hjælpe dig. Ja, sagde den lille havfrue med bævende stemme og tænkte på prinsen og på at vinde en udødelig sjæl. Men husk, sagde heksen, når du først har fået menneskelig skikkelse, så kan du aldrig mere blive en havfrue igen. Du kan aldrig stige ned gennem vandet til dine søstre og til din fars slot. Og vinder du ikke prinsens kærlighed, der får du ingen udødelig sjæl. Den første morgen efter han er gift med en anden, må dit hjerte briste, og du bliver skubbet på vandet. Jeg vil det, sagde den lille havfrue og var bleg som en død. Jamen mig må du også betale, sagde heksen, og det er ikke lidet, hvad jeg forlanger. Du har den dejligste stemme af alle hernede på havets bund. Med den tror du nok at kunne fortrylle ham. Ja. Men den stemme skal du give mig. Det bedste du ejer vil jeg have for min kostelige drik. Mit eget blod må jeg jo give dig deri, at drikken kan blive skarp som et tveægget sværd. Jo, men når du tager min stemme, sagde den lille havfrue, hvad beholder jeg dig tilbage? Din dejlige skikkelse, sagde heksen, din svævende gang og dine talende øjne. Med dem kan du nok bedøre et menneskehjerte. Nå, har du tabt mod? Ræk frem den lille tunge, så skærer jeg den af i betaling, og du skal få den kraftige drik. Det ske, sagde den lille havfrue, og heksen satte sin kedel på for at koge trolddrikken. Ja. Renlighed er en god ting, sagde hun, og skurede kedlen af med snogene, som hun bandt i knude. Nu ridsede hun sig selv i brystet og lod sit sorte blod dryppe derned. Dampen gjorde de forunderligste skikkelser, så man måtte blive angst og bange. Hvert øjeblik kom heksen ny ting i kedlen, og da det ret kogte, var det som når krokodilen græder. Til sidst var drikken færdig. Den så ud som det klareste vand. Der har du den, sagde heksen, og skar tungen af den lille havfrue, som nu var stum og hverken kunne synge eller tale. Det er som polyperne skulle gribe dig, når du går tilbage igennem min skov, sagde heksen. Så kast kun en eneste dråbe af denne drik på dem. Der springer deres arme og fingre i tusinde stykker. Men det behøvede den lille havfrue ikke. Polyperne trak sig forskrækket tilbage for hende, da de så den skinnende drik, der lyste i hendes hånd, ligesom de var funklende stjerner. Således kom hun snart igennem skoven, mosen og de brusende malstrømme. Hun kunne se sin fars slot. Blusserne var slukket i den store dansesal. De så vist alle derinde, men hun vågede dog ikke at søge dem, nu hun var stum og ville for altid gå fra dem. Det var, som hendes hjerte skulle gå i tu af sorg. Hun sneg sig ind i haven, tog en blomst af hver sine søstres blomsterbede, kastede med fingrene tusinde kys hen imod slottet og steg op igennem det mørkeblå sø. Solen var endnu ikke kommet frem, da hun så prinsens slot og besteg den prægtige marmortrappe. Månen skinnede dejligt klart. Da den lille havfrue drak den brændende skarpe drik, og det var som gik et tveægget svær igennem hendes fine læme. Hun besvimede derved og lå som død. Da solen skinnede hen over søen, vågnede hun op, og hun følte en svigende smerte. Men lige foran hende stod den dejlige prins. Han festede sine kulsorte øjne på hende, så hun slog sine ned og så, at hendes fiskehale var borte, og hun havde de nydeligste små hvide ben, nogen lille pige kunne have. Prinsen spurgte, hvem hun var, og hvorledes hun var kommet her, og hun så så mildt og dog bedrøvet på ham med sine mørkeblå øjne. Tale kunne hun jo ikke. Der tog han hende ved hånden og førte hende ind i slottet. Hvert skridt, hun gjorde, var, som heksen havde sagt hende forud, som om hun trådte på spidse syle og skarpe knive. Men det tålte hun gerne. Ved prinsens hånd steg hun så let som en boble, og han og alle undrede sig over hendes yndige, svævende gang.
Kostelige klæder af silke og musselin fik hun på. I slottet var hun den skønneste af alle. Men hun var stum, kunne hverken synge eller tale. Åh, han skulle bare vide, at jeg for at være hos ham har givet min stemme bort i al evighed, tænkte den lille havfrue. Nu dansede slavinderne i yndige svævende danse til den herligste musik. Da hævede den lille havfrue sine smukke hvide arme, rejste sig på tåspidsen og svævede hen over gulvet, dansede som endnu ingen havde danset. Ved hver bevægelse blev hendes dejlighed endnu mere synlig, og hendes øjne talte dybere til hjertet end slavinderne sang. Alle var henrygte derover, især prinsen, som kaldte hende sit lille hittebarn, og hun dansede mere og mere, skønt hver gang hendes fod rørte jorden, var det som hun trådte på skarpe knive. Prinsen sagde, hun skulle altid være hos ham, og hun fik lov til at sove uden for hans dør på en fløjlspude. Men når om natten de andre sov, gik hun ud på den brede marmortrappe, og det kølede hendes brændende fødder at stå i det kolde søvand. Og der tænkte hun på dem dernede i dybet. Dag for dag blev hun prinsen kære. Han holdt af hende, som han holder et godt kært barn. Men at gøre hende til sin dronning faldt ham slet ikke ind. Og hans kone måtte hun blive. Ellers fik hun ingen udødelig sjæl, men ville på hans bryllupsmorgen blive skum på søen. Holder du ikke mest af mig blandt dem alle sammen, synes den lille havfrues øjne at sige, når han tog hende i sine arme og kyssede hendes smukke pande. Jo, du er min kæreste, sagde prinsen, til du har det bedste hjerte af dem alle. Du er mig mest hengiven, og du ligner en ung pige, jeg engang så, men vist nok aldrig mere finder. Jeg var på et skib, som strandede. Bølgerne drev mig i land ved et helligt tempel, hvor flere unge piger gjorde tjeneste. Den yngste der fandt mig med strandbredden og reddede mit liv. Jeg så hende kun 2 gange. Hun var den eneste, jeg kunne elske i denne verden. Men du ligner hende. Du næsten fortrænger hendes billede i mit sjæl. Hun hører det hellige tempel til, og derfor har den gode lykke sendt mig dig. Aldrig vil vi skilles. Han ved ikke, at jeg har reddet hans liv, tænkte den lille havfrue. Jeg bar ham over søen hen til skoven, hvor templet står. Og havfruen sukkede dybt. Græd kunne hun jo ikke. Nu skal prinsen giftes og have nabokongens dejlige datter, fortalte man. Derfor er det, han udruster så prægtigt et skib. Prinsen rejser for at se nabokongens datter. Et stort følge skal han have med. Men den lille havfrue rystede med hovedet og lå. Hun kendte prinsens tanker meget bedre end alle de andre. Jeg må rejse, havde han sagt til hende. Jeg må se den smukke prinsesse. Mine forældre forlanger det. Men tvinge mig til at føre hende hjem, som min brud vil de ikke. Jeg kan ikke elske hende. Hun ligner ikke den smukke pige i templet, som du ligner. Skulle jeg engang vælge en brud, så blev det meget snart dig, mit stumme hittebarn med de talende øjne, og han kyssede hendes røde mund, legede med hendes lange hår og lagde sit hoved ved hendes hjerte, så det drømte om menneskelykke og en udødelig sjæl. Næste morgen sejlede skibet ind i havnen ved nabokongens prægtige stand. Alle kirkeklokker ringede, og fra de høje tårne blev blæst i basuner, mens soldaterne stod med vejende faner og blinkende bajonetter. Hver dag havde en fest. Bal og selskab fulgte på hinanden. Men prinsessen var der ikke endnu. Hun opdroges langt derfra i et helligt tempel, sagde de. Der lærte hun alle kongelige dyder. Endelig indtraf hun. Den lille havfrue stod begærligt efter at se hendes skønhed, og hun måtte erkende den. En yndigere skikkelse havde hun aldrig set. Huden var så fin og skær, og bag de lange mørke øjenhår smilte et par sortblå trofaste øjne. Det er dig, sagde prinsen, dig som har frelst mig, da jeg lå som et liv ved kysten, og han trykkede sin rødmende brud i sine arme. Åh, jeg er alt for lykkelig, sagde han til den lille havfrue. Det bedste, det jeg aldrig tog at håbe, er blevet opfyldt for mig. Du vil glæde dig ved min lykke.
og den lille havfrue kyssede hans hånd. Hun synes alt at føle sit hjerte briste. Hans bryllupsmorgen ville jo give hende døden og forvandle hende til skum på søen. Alle kirkeklokker ringede. Herolderne red om i gaderne og forkyndte trolovelsen. På alle aldre brændte duftende olie i kostelige sølvlamper. Præsterne svingede røgelseskar, og brud og brudgom rakte hinanden hånden og fik biskoppens velsignelse. Den lille havfrue stod i silke og guld og holdt brudens slæb. Men hendes ører hørte ikke den festlige musik. Hendes øjne så ikke den hellige ceremoni. Hun tænkte på sin dødsnat, på alt, hvad hun havde tabt i denne verden. Endnu samme aften gik brud og brudgom ombord på skibet, og midt på skibet var rejst et kongeligt telt af guld og purpur med de dejligste høner. Der skulle brudeparret sove i den stille nat. Sejlene svulmede i vinden, og skibet gled let uden store bevægelser hen over den klare sø. Da det mørknedes, tændtes brogede lamper, og søfolkene dansede lystige danse på dækket. Den lille havfrue måtte tænke på den første gang, hun dykkede op af havet og så den samme pragt og glæde. Og hun virvlede sig med i dansen. Svævede som svalen svæver, når den forfølges, og alle tiljublede hende beundring. Aldrig havde hun danset så ærligt. En evig nat uden tanker og drøm ventede hende, som ikke havde sjæl og ikke kunne vinde den. Prinsen kyssede sin dejlige brud. Hun legede med hans sorte hår, og arm i arm gik de til hvile i det prægtige telt. Der blev tyst og stille på skibet. Kun styrmanden stod ved roret. Den lille havfrue lagde sine hvide arme på rælingen og så mod østen efter morgenrøden. Den første solstråle vidste, hun ville dræbe hende. Da så hun sine søstre stige op ad havet. De var blege som hun. Deres lange, smukke hår flagrede ikke længere i blæsten. Det var afskåret. Vi har givet det til heksen, for hun skulle bringe hjælp, at du ikke i denne nat skal dø. Hun har givet os en kniv. Her er den. Ser du, hvor skarp? Før sol står op, må du stikke den i prinsens hjerte. Og når der hans varme blod stænker på dine fødder, vokser de sammen til en fiskehale, og du bliver en havfrue igen, kan stige ned i vandet til os og leve dine 300 år, før du bliver det døde, salte søskum. Skynd dig. Han eller du må dø, før sol står op. Hvor gamle bedstemor sørger, så hendes hvide hår er faldet af, som vort er faldet for heksens saks. Dræb prinsen og kom tilbage. Skynd dig. Ser du ikke den røde stribe på himlen? Om nogle minutter stiger solen op, og der må du dø. Og de udstødte et forunderligt dybt suk og sank i bølgerne. Den lille havfrue trak purpurtæppet bort fra teltet, og hun så den dejlige brud sove med sit hoved på prinsens bryst. Hun bøjede sig ned og kyssede ham på hans smuk pande. Så på himlen, hvor morgenrøden lyste mere og mere. Så på den skarpe kniv og festede igen øjnene på prinsen, der i drømme nævnte sin brud ved navn. Hun, kun hun var i hans tanker, og kniven sidrede i havfruens hånd. Men der kastede hun den langt ud i bølgerne. De skinnede røde, hvor den faldt. Det så ud som piblet af bloddråber op fra vandet. Endnu en gang så hun med halvbrustne øjne på prinsen, styrtede sig fra skibet ned i havet. Og hun følte, hvor hendes legeme opløste sig i skum. Nu steg solen frem af havet. Strålerne faldt så mildt og varmt på det dødskolde havskum, og den lille havfrue følte ikke til døden. Hun så den klare sol, og oppe over hende svævede 100 gennemsigtige dejlige skabninger. Hun kunne gennem dem se skibets hvide sejl og himlens røde skyer. Deres stemme var melodi, men så
åndige, at intet menneskeligt øre kunne høre den, ligesom intet jordisk øje kunne se dem. Uden vinger svævede de ved deres egen lethed gennem luften, og den lille havfrue så, at hun selv havde et legeme som de, der hævede sig mere og mere op af skummet. Til hvem kommer jeg, sagde hun, og hendes stemme klang som de andre væseners, så åndigt, at ingen jordisk musik kan gengive det. Til luftens døtre, svarede de andre. Havfruen har ingen udødelig sjæl, kan aldrig få den, uden hun vinder et menneskes kærlighed. Af en fremmed magt afhænger hendes evige tilværelse. Luftens døtre har heller ingen sjæl, men de kan selv ved gode handlinger skabe sig en. Du, stakkels lille havfrue, har med dit hele hjerte stræbt efter det samme som vi. Du har lidt og tålt, hævet dig til luftåndernes verden. Nu kan du selv gennem gode gerninger skabe dig en udødelig sjæl om 300 år. Og den lille havfrue løftede sine klare arme op mod Guds sol. Og for første gang følte hun tårer. På skibet var igen støj og liv. Hun så prinsen med sin smukke brud søge efter hende. Vemodigt stirrede de på det boblende skum, som om de vidste, hun havde kastet sig i bølgerne. Usynligt kyssede hun brudens pande, smilte til ham og steg med de andre luftens børn op på den rosenrøde sky, som sejlede i luften. Om 300 år svæver vi således ind i Guds rige. Også tidligere kan vi komme der, hviskede en. Usynlige svæver vi ind i menneskenes huse, hvor der er børn. Og for hver dag vi finder et godt barn, som gør sine forældre glæde og fortjener deres kærlighed, forkorter Gud vor prøvetid. Barnet ved ikke, når vi flyver igennem stuen, og når vi da af glæde smiler over det, der tages et år fra de 300. Men ser vi et uartigt og ondt barn, der må vi græde sorgens gråd, og hver tåre lægger en dag til vor prøvetid.